Hej, du skal høre lidt om fældningsreaktioner på baggrund af side 46 og 47 i Basisk Kemi C. Så i siderne i bogen er der nogle ord, som du skal lægge mærke til undervejs. Blandt andet ordet bundfald, i det en fældningsreaktion er en reaktion, der altid vil danne et bundfald, som du også kan se på billedet her til højre. Hvordan vi før reaktionen blander to opløsninger sammen. Den ene her og den anden der. Sølvnitrat opløsning den ene og natriumklorid opløsning den anden. Og efter reaktionen har vi så fået dannet et fast stof, som vi altså kalder et bundfald, der her i det her eksempel vil bestå af fast sølvklorid. Et andet ord, der optræder, er tilskuerioner, som du også skal lægge mærke til. Det er ioner, som ikke danner et bundfald, og i det her eksempel er det altså natriumioner og nitrationer, der stadig vil være i opløsning, efter at vi har blandet de to opløsninger sammen. Sølvklorid er bundfaldet, og tilskuerionerne, natriumioner og nitrationer. I kemi skal vi selvfølgelig prøve at skrive det her op med et reaktionsskema, og der er strategien som følger. Du skal kigge på de to salte, som er opløst i hver sin opløsning her, sølvnitrat og natriumklorid, og prøve at finde ud af, hvilke ioner de består af. Og det kan du så skrive op i en liste, en oversigt, ligesom der har gjort her i det her eksempel. Hvis du er i tvivl om, hvilke ladninger ionerne har, ja, så må du tilbage til en af de forrige sider i bogen og kigge på det her skema, som du ser til højre, som du også skal bruge lidt senere. Der vil du forholdsvis hurtigt kunne finde, at natriumion den har 1 plus og kloridion 1 minus, og vi har en sølvion med 1 plus og en nitration med 1 minus. Så de fire ioner skal du altså have skrevet op. Ud fra dem skal du så prøve at kombinere de positive og de negative ioner. For eksempel en positiv sølvion, den kan enten gå sammen med nitrationen eller med kloridionen, når det hele nu bliver blandet sammen. Og hvis vi kigger i skemaet igen, som vi hele tiden kommer til at bruge, så er sølvionen her, sølvionen har vi der, ja, den er letopløselig sammen med nitrat, skulle den også gerne være, da det var den blanding, den kom fra, og den er tungt opløselig sammen med klorid. Så jeg kan allerede nu sige, at det er altså sølv og klorid, som danner bundfaldet, når vi blander de her to opløsninger sammen. Ligeledes bør man kigge på de andre ioner, der er til stede. Natriumioner, ja, den er letopløselig både med nitrat og også med kloridioner. Så den er under alle omstændigheder en tilskuerion i den her reaktion. Men altså bundfaldet, sølvklorid, det er det vigtige. Og så har vi lov til at skrive et reaktionsskema, hvor vi udelukkende skriver de ioner, der indgår i fældningsreaktionen, altså der danner bundfaldet. Så det er sket her nedenunder, hvor sølvionerne og kloridionerne går sammen og danner sølvklorid. Når du skal skrive formlen for sådan et samlet salt, så skal du sørge for, at der er lige mange plusser og minusser. Og skulle du støde på en ion, som i det eksempel herovre på den her side, som har to minusser, ja, så bliver du nødt til at sørge for, at der er lige så mange plusser. Så for at få to plusser i formlen, der bliver vi nødt til at smide to styks sølvioner ind, altså to styks Ag+, og det er vist med det lille total, som er der forneden. Altså to styks sølvioner og en sulfid S2-ion. Når du har skrevet alle formlerne rigtigt op, det samlede bundfald her med ladningsneutral lige mange plus og minus, og du har skrevet de to ioner op, S2- og Ag+, så skal du have afstemt reaktionsskemaet ved at sætte koefficienter ind. Det er altså det total her, der er en koefficient. Og der skal du som sædvanligt sørge for, at der er lige mange AG'er på hver side af reaktionspilen, og lige mange S'er på hver side af reaktionspilen.
Da vi skulle bruge 2 styks sølvioner her i det faste stof, så skal der selvfølgelig også være 2 styks sølvioner blandt reaktanterne. Og der sætter vi et stort total, koefficienten 2, ind foran. Du kan også skrive et mere kompliceret reaktionsskema, som vist her nedenunder, hvor du har alle ionerne med, inklusiv tilskuerioner. Men det vil jeg ikke vise nærmere om her. Så det var altså lidt om fældningsreaktioner på baggrund af basiskemi. Tak.